vil godt lige have lov at starte med at brokke mig. For den motorcykel, jeg har kørt på de sidste par dage, den har fået rigtig meget skæld ud af mine udenlandske kollegaer. KTM 93 Adventure. Det sjoveste, jeg har prøvet længe. Motoren her, det er den, vi kender fra Duke 93. En 373 kubiks enstamper med 43 heste og 37 Nm ved lige omkring 7000 omdrejninger. Og den gør det for rygende. Når nu det er en adventure, så er det mest interessante nok, hvordan den gør sig i terrænet. Og der gør den det mere end fortræffeligt. Hold nu kæft, den er sjov at køre på.